ikke varme med ham, jo. Nej, jeg rører det slet ikke. Nå, du er klar. Nå, du den var også lummert, du. Den får varme med det her. Jamen, min og mands har løbet en 10-12 km, hvis det er. Så vi kører bare. Lige vant til det. Jeg har kørt 100 km nu, indtil videre. Skal jeg blive fremad her? Gi! Lykkelig! Og så er der falder blade af træerne nu.